Morgenvenner. Dejlig at se jer igen. Uff, uff, uff. Der er egentlig ikke så meget at sige. Jeg vil egentlig bare tage med i dag. Og kan nemt at være det samme room som du. Jeg kan lukke på det grønne. Jeg er lige stået op. Klokken er 20:11. Jeg vil egentlig bare lige lægge mig. Lægge mig? Nej. Sæt mig og lægge noget makeup. Sådan så jeg er klar til dagen. Så behøver jeg ikke tænke på det. Og så skal jeg lave noget morgenmad. Så har jeg lagt noget makeup. Jeg har lige noget i øjet. Og jeg er virkelig sulten nu. Skal også have en kop kaffe. Hun kommer og henter mig. Altså Emma. 12:30. Det er om en time og 10 minutter. Det vil sige, at jeg kan nå at drikke kaffe. Så det er luksus. Hvorfor har jeg noget i øjet? Det var da super frustrerende. Har du en baby? Jeg kan ikke noget, hvis jeg ikke siger hej til mig. Altså, det er bare et krav. At der ligger en baby. Der ligger en baby. Hej, min elskede lille baby. I love you. Ligger du putter i solen. Kan altid finde dig i solen. I love you. Ja, ja, ja. Det er et fuldtidsjob at tage ørering i for mig. Nå, I will fall asleep in my bed. Don't be so beautiful. Lyset står altså lige på. Det er lidt irritant. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg bliver hentet af Emma lige om snart. Og så skal vi ind til byen, og der skal vi alligevel spise. Så jeg tænker faktisk bare, at jeg ikke magter at lave noget andet. A cup of coffee. Og jeg vil egentlig bare sætte mig og se noget fjernsyn. Gør hver morgen. Nu står der. Ej, de er flotte. Er de? Wow. Det var godt. Vi har altså bare en blanding af en teletoppy og en skumfidus, når jeg har den her jakke. Nå, for det første. Hej Emma. Hello. Hello everybody. Hvorfor fokuserer du ikke på mig? Jeg har bare slet ikke forklaret, hvad vi skal i dag. Andet end, vi skal ud og hygge. Fokuser på mig, din lille baby. Vi skal ind til byen nu. Og først så skal vi bare hygge. Jeg skal have noget morgenmad. Jeg har ikke fået noget morgenmad. Jeg tager morgenmad med. Jeg skal også have kaffe. Og så hvad det hedder? Ja, så tabte jeg tråden igen. Og sådan, hvad skal vi egentlig? Nå ja, vi skal... Åh, for helvede, ja. Stupid! Ej, jeg gik i panik i går, Emma. Hvorfor? Oh my god. Du kan godt huske det der med, at min medicin gør, at jeg kan sådan glemme ting virkelig pludseligt, ikke? Ja. I går, der var jeg ude at køre sådan der sent. I går, der var jeg ude at køre sent, og jeg var alene. Og det vil sige, at der var ikke nogen på gaden. Og så glemmer jeg fuldstændig, hvilken side man kører i. Jeg var fuldt ud virkelig sådan der... Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre lige nu. Så jeg kom til at køre i venstre side. Det var fucking uhyggeligt, når der kommer modkørende. Det var fucking farligt. Jeg havde glemt, hvilken side man skulle køre i. Så jeg endte med at holde ind og var sådan her. Så søgte jeg på Google. Ja. Oh shit. Altså, hvor dumt er det lige. Altså, jeg har aldrig været så bange i mit liv. Fordi jeg var sådan her. Jeg var helt alene. Jeg kunne ikke kigge på de andre biler, fordi der var ikke nogen biler. Ej, sygt. Lille story time. Det var ikke godt. Jeg er okay nu. Dude. Springer løs, og jeg taler overhovedet ikke om det, vi skal. Vi skal ind til byen, fordi vi bare skal hygge. Men klokken er 12:41 nu. Klokken 2, der skal vi ind og mødes med Mads, og jeg ved faktisk ikke helt, hvem der kommer. Jeg ved, Måne kommer, Mads kommer, Mira kommer nok. Og så er der en, der hedder Olivia, jeg ikke kender. Og så er en anden fyr. Jamen, vi kender dem alle sammen, fordi vi har mødt dem gennem Mads. Okay. Men det er ikke dem, der vi... Altså, vi er ikke venner med dem. Okay. Før i dag. Nu er dagen kommet. Vi får nye venner. Ja. Nej, vi skal ud, fordi at Mads jo er udkommet med en ny sang, der hedder Baggrund. Det kan jeg ikke komme bag på jer. Og vi skal simpelthen ud og dele sådan nogle flyers ud.
sådan så folk går ind og hører sangen. Det er egentlig bare det der planen, vi skal ud vores lille team her og dele flyers ud. Det er faktisk bare det, jeg har prøvet at sige i 3 minutter og 35 sekunder. Så ja, vi har bare taget en drive now derinde, sådan, så vi kan holde derinde, uden at sådan holde derinde. Giver det mening? Jeg skulle til at sige same, men nej! Okay, hvad laver Mads? Det, kan du huske, du engang sagde til mig, at min drømme var min bedste feature? Ja. Prøv at øje, hvor heldigt det er. Ja. Det er det eneste, jeg kan se. Jeg skal lige prøve at komme til at gå. Kvaliteten og sådan, lyset er ikke sådan super godt. Det var meget bedre. Jeg vil se det nu. Oh my god. Jeg føler bare, mine tænder er min næste. Det kan jeg ikke se. Din maske går sådan op og ned, sådan, gør når du det? Taler. Står der, har jeg vendt den rigtigt? Står der smiling? Ja. Så har jeg også tænkt den. Wow. Emma is drinking chocolate for pino. Jeg har fået islatte med vaniljesirup og en kanelsnore. Nej, en karamelsnore. Det er det, der er mærkeligt. Jeg kan ikke lide karamel, men når jeg har mindst, så spiser jeg sådan nogle mærkelige ting. Så det var det, jeg havde lyst til. Har du nogensinde tænkt over, om du har været lige nu? Har du? Hvorfor kommer du ikke bag mig? Hvor? Nå, men har du nogensinde overvejet? Nej, jeg har da. Har du nogensinde tænkt over, at du er et menneske? Jamen, er de dumme? Hør nu her. De bliver smidt ud af ledningen, og så, altså sådan, så lever de deres liv, og så ved de blandt de sådan der laver en rede, de sådan der samler de grene ud og hvor det er, ikke? Er det sgu der? Så desperat må du ikke være. Jeg kalder ham Peter. Peter og Gudrun. Peter, det er Gudrun. Og, de har en lille affære. Det er Peters kone. Hun er derhjemme! Nede på Ørselsvej. Er det trist, at det her er det selv, jeg kommer på charterferie? Det er vores liv nu. Fast eller vist dig, baby. Peter! Det er hyggeligt med sådan der lyden i baggrunden. Ja, det synes jeg også. Bare det der med at være udenfor. Jeg er simpelthen bare blevet for meget. Ja, det tror jeg. Ja. Og så kommer jeg. Her. Hvorfor gør du det ikke? Ja, så gør du det. Så skal du vlogge. Jeg vlogger. Du skal blive stående, Mads. Okay, ja, yes. Altså, hvordan vil du sådan der lokere, eller hvad du kalder det? Altså, inden vil jeg sige, at hey, jeg synes, det var mega irriterende at se mig på TikTok hele tiden, så nu sponsorerer jeg min, eller hvad er det? Så nu gør vi det værre. Nu promoverer jeg det på en anden måde, eller? Ja, det er bedre, ja. Så gør du det tydeligt. Hej, fordi jeg var mega træt af at se alle mine reklamer på For You-page her på TikTok. Du tænker så hurtigt. Jeg forstår ikke, hvordan du kan sådan der tale så hurtigt. Jeg vil gå i stå hele tiden. Hej, fordi jeg altså var træt af at se mine reklamer på For You-page her på TikTok, så kunne være jeg i dag min sang for gammel Esma der. Let's go. Du er simpelthen talentfuld. Spaceretur. Jeg skal jo holde den her. Vlog, bror. Er den gang? Det er min flotte fyr. Det er min første vlog, jo. Er det det? Ja. Skal der Lærke Bensens follow os. I dag, der er vi taget til strøget. Mig, Lærke, Olivia, Emma, Mone Tustepper. Fordi vi skal ind og promovere min nye sang. Baggrund, så vi har købt megafoner. Vi har købt 4.000 flyers. Alle sammen underskrevet. Og så har vi taget guitar. Hvordan? Den guitar er der. Med. Så du giver et nummer senere. Det gør jeg. Vi gør det på gammeldags med her. Det er fandme fedt. You go, girl. Hvornår kommer de andre? Nej, Mira er der! Mira! Giv den gas, venner. Tag ned på 3. 3, 2, 1. Hej! Nu har du en mindst folks opmærksomhed. Hej, mit navn er Christian, og min nye single Bobber, den er ude lige nu. Ja.
Skal du ikke synge med? Prøv at, du har spurgt mig 17 gange nu. Hvor mange gange har jeg sagt nej? Du har aldrig sagt nej. Jo. Jeg sagde, hvad tænker du på? Jeg kan godt danse. Du har ikke helt sagt nej. Du bare sagde, lige når jeg kan synge. Nå ja, det er rigtigt. Okay. Nu er det. Ja, virkelig. Virkelig. Det er så fint. I chatte er der altid plads. Til hjertes. Nu er det på tre. Kom nu. Ja. 2, 3. Ej, klar, klar, klar. Du er kommet videre. Nej, I er så søde. Du er kommet videre. Ej, bror, nej, nej, ikke mere. Vi synes, jeg lægger en movie, jo. 2, 1. Du er kommet videre. Nej, jeg er så meget, bror. Ej, du stopper du lige, bror. Du er kommet. Du er kommet videre, kommet videre. Men jeg sidder stadig fast. Jeg burde også komme videre. Mit hjerte er der altid plads. Kom i stå. Nej. Burger King. Lad os så. Sultan! Nu kan jeg høre. Vi har været inde på strøget nu. Det er begyndt at havle for sygt. Så vi stoppede lidt tidligere end planlagt. Men det var rigtig hyggeligt. Vi fik mødt nogle af jer. Det var også rigtig dejligt. Men i hvert fald, Emma har lige kørt mig. Jeg skal til gruppe i dag. Det tror jeg, jeg snakker om i én log eller sådan noget. Men hver anden tirsdag, så går jeg sådan noget. Jeg kalder det psykosegruppe, og det er overhovedet ikke en psykosegruppe. Men det er fordi, vi alle sammen deler en psykotisk lidelse. Gør det mening? Der skal vi ind og holde møde nu. Det er sådan noget der, hvor vi mødes os unge, og så har vi vores forældre med, og så snakker vi om, hvordan vi har det, ikke? Og det er mega hyggeligt, og det er tirsdag dag, det vil sige, det skal jeg. Så Emma har været så sød at køre mig hen. Det er far. Hej far. Altså den bil, lige der. Ja, vi ses, Emma. Tak, fordi du vil køre mig. Jeg skal lige gøre det her. Okay, okay, så. Hej, baby. Kan du sige hej? Ej, gæld. Diggi. Jeg er lige kommet hjem fra gruppe, og jeg kan godt lukke for, at jeg er smadret. Jeg vil ikke måtte se et eller andet, mens jeg strikker scrunchies. Og jeg kan ikke engang koncentrere mig om at filme. Jeg skal virkelig bare lige slappe af, kan jeg mærke.